Stop alt, hvad I laver! Jeres farmand har store nyheder! Kan du skaffe billige mokais? Nej! Kanuka godt lære at tale! Nej! Har du fundet en berettigelse for fænomenet stavgang? Nej! Har du truffet en venligsindet veps? Nej! Er det rigtigt, at der findes mennesker, der synes, det er sejt at spille harmonika? Nej! Er den her bevægelse det, man kalder for en pirouette? Au! Nej! Så tror jeg ikke, vi ved det! Jeg har fået en åbenbaring! Hvad det? Jeg havde en af de der oplevelser, som man har, når man er nær ved at dø. En nærdødsoplevelse? Det tror jeg ikke, de hedder. Der er så meget, du endnu ikke ved, lille Conrad.